så får vi lidt mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 7.000 like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Så vil det sådan der. Og få lidt mere med.